Så er det tid til Marley skal åbne sin julegave 2016. God jul, Bralle! Jeg bider bare i. Dygtig Marley. Må du have ret? Hej! Mor, er min Det er så sygt der. Er du have ret? Ej, det er så sygt det der. Må du have ret? Mor, er min ret? Det skal altså på YouTube, men... Ja, jeg lægger på YouTube, mor. Så hvad er der i måler? Hvad er det, Marley? Ej, det er så sygt det der. Nej, hvad er det? Ej, hvad er det? Ej, det er sejt det der. Nej, hvad er det, Marley? Hvad har du fået? Hvad har du fået? Nej. Nej. Hvad er det? Hvad er det? Marley, hvad er det? Så kunne jeg fuldstændig til mor. Hvad er det? Marley. Nej! Et griseøre, skat! Fik du det? Du er dygtig! Åh, du er god! Det var lige, hvad Stak af, gjorde han.